I har hver især arbejdet frem mod jeres eksamen, og nu venter en velfortjent sommerferie. Men hvad så derefter? Lad os et øjeblik se på, hvad det er for udfordringer, der venter jer. Ikke for at ødelægge den gode stemning i dag, snarere for at fortælle jer, at I efter min mening er klædt godt på til at løfte opgaverne. Men også, at I indimellem finder ro til at kede jer. Med dragelinen fastgjort i de kundskaber, de værdier og den historiebevidsthed, I har med herfra, kan I hæve jer højt og flot mod himlen. Jeg ønsker jer held og lykke på jeres vej. Og hermed dimitterer jeg årgang 2017 fra Ribe Katedralskole. Og det var 3. S. Tillykke. Vi har ikke lært for skolen, men for livet. Vi har lært for at blive kloge og dygtiggøre os, og for at prøve at få de bedste mulige gennemsnit. Og indimellem har vi måske også mest en del bare lært for at blive færdige og for at slippe for at gå i skole. Men et eller andet sted i processen udviklede vi os til små dannede voksne, klare til at gå videre ud i et liv i en ny og større verden end katedralskolens. Svare på, hvad Carpe Diem betyder. De fleste af jer vil sikkert svare, ligesom jeg gjorde, at det betyder grib dagen. Men det er faktisk forkert. Carpe betyder egentlig pluk. Man kunne synes, der ikke er den store forskel på at plukke og at gribe, men hvis man tænker over det, er forskellen markant. Når man griber noget, er det fordi, man har fået det kastet til sig, uden egentlig at have ydet en indsats. Når man derimod plukker noget, eksempelvis en udsprunget blomst, sker det efter, man har passet og plejet den spæde plante. Vi har på ingen måde bare grebet vores studentereksamen. Vi har knoklet, vi har passet og vi har plejet dem, som man gør, når man vander, beskærer og nusser om en plante. Vi har derfor ikke fået vores studentereksamen, men taget den. Hvilket altså er grund til, at vi nu er sprunget ud som studenter. Jeg vil ønske jer alle tillykke med eksamen, og jeg ønsker jer det bedste fremover. Veni, vidi, vinci, vi kom, vi så, vi sejrede. Vi alle startede vores rejse et forskelligt sted. Nogle er kommet direkte fra folkeskolen, nogle har været ude i det virkelige liv og arbejdet. Andre har, som jeg selv, taget en praktisk uddannelse og kom hertil, fordi vi skulle bruge en for at kunne læse videre. Vi har alle været på en dannelsesrejse, som næsten kan sammenlignes med fortidens pilgrimsrejser. Vi har udviklet os og er blevet mere rummelige, både kulturelt og som mennesker. Vigtigst af alt er vi blevet klogere, og det har vi nu papir på.